Hvad så YouTube? I dag er det giveaway-tid. Tag den. Så. Han skal ikke tale mit skærmbillede. Jeg er mester på denne kanal. Nej. Men kig i kameraet. Okay for helvede. Hej kamera. I er inde i min mund. Nej. Men der er giveaway-dage på alle mulige random skoleting, vi har taget med hjem. En 1 krone. Ja. Skal du vise? Noget lort, jeg har fundet. En 1 krone. Hvis I vil være... Det er egentlig Jonathan, jeg tog fra. Hvis I vil være med i giveaway på den her, så skal I subscribe, like videoen, og så nede i comments, så skal I skrive, jeg deltager, eller bare deltager 1. Jeg har bare skrevet penis. Nej, kan I skrive deltager 1, og så får I den her. Så kan I også kan vinde. Men den anden ting, den er måske lidt sjovere, det er en jojo, som kan vinde. Ja. Den skal I bare, hvis I vil vinde den, skal I bare skrive deltager, og så skal I skrive 2. Nu kommer vi til det sjove. Nu, den putter! Nej, ikke den ting. Nu tror jeg faktisk, det er en dildo, det er det ikke. Okay, det er den her. Jeg glemmer hele tiden at have den med i skole. Den laver vi giveaway på. Nej, det gør vi ikke. Nej, okay, det laver vi. Den her. Den der elektriske. Den elektriske. Nej, ikke. Der. Kinderægget. Ja, jeg skal lige... Nej. Det er en pædofil joke. Og velkommen til Nudies. Men sådan. Gå lige væk. Hej. Men vi har lige købt Diablo 3. Ja. Jeg vil kigge an. Det skulle gerne komme i morgen. Eller i dag. Når vi ser den her video, så kan det godt være, at det allerede er kommet for længst. Der er, altså, når de ser den video, det bliver arkeologfund. Så i år 2250, så bliver det her en gammel opdagelse i mediet, de kaldte YouTube. De 2 nørder, der aldrig fik noget, eller vi er ikke nørder. Jeg er helnørd. Han er sej. Han kan godt lide biler. Stiller nogle spørgsmål i Ask til biler, hvis I vil vide noget om biler. Jeg er nørd. Ask os. Ask the fucking hell, kan man også kalde det. Det var deltager 1, 1 krone. Deltager 2, det var den her jojo. Ja, de kan lige se, hvis I nu er ekstra så gamle, så må I få den fucking klaver som min bror. Så skal I bare... I kan få den her. Det vil jeg ikke engang til. Det var noget til æg. Jeg ved ikke, hvad det er. Det her, det er, hvis man vil have et firkantet æg. Okay. Så man skal lægge ægget ned med skærmen. Der er bare ingen, der gider det her. Sådan her. Det er deltager 3. Deltager 3. For at vinde den her. Okay. Men skal vi ikke lige vise dem rundt i huset? Vi hjælper dem! Eller vi viser dem rundt. Det gør vi i næste video. Der laver vi en husvisning. Men YouTube, jeg tror vi siger hej. Okay. Du kan bare ikke finde en sted.